Driving on my scooter, man. So stupid! Fuck, den er blevet syre, mand! Er du syg? Den er blevet syre, mand! Jeg ved det godt. Det er da sindssygt, Meget mand. sygt optræk. Ja, mand, det er sgu aldrig kørt så godt. Hvor er du fedt med? Prøv at se. Nu falder den. Nu vælter den. Ej, det er sygt kørt, mand. Jeg fik da et chok over det optræk der. Ja, lige nu er han væk. Her, vi kan ikke lige se ham. Han træder ned ved hende der Josefine, som er mærkelig. Så går med hund. Eller går på tur. Han går med tur med hunden, ikke? Han er lidt mærkelig. Eller hun er lidt mærkelig, hedder det. Men ham der Alex, han er langt ude. Lidt mærkelig, men alligevel. Ja, sådan er han. Jeg havde en Peugeot, men det solgte jeg desværre. Kun for 1000 kroner. Han kører over 100 km til den nederen. Og nu kommer han igen. Jeg kan ikke se ham lige nu. Han er lidt langt væk. Han er lidt langt væk nu. Nå, kommer han. Er det sgu pænt? Det var så Alex. Og det er mig, Christian, i godt. Det er Christian. Så der stopper.